Vi befinder os i den kaliforniske ørken, nærmere bestemt Badwater i Death Valley, 85 meter under havets overflade, det lavest beliggende sted på den vestlige halvkugle. Kent Møller har rejst næsten 9.000 kilometer for at udsætte sig selv for Badwater Ultramarathon. Sommerfugl i maven, alle de ubekendte faktorer med varmen og ting, der påvirker kroppen. Første 10-12 timer, jeg tror, det bliver spørgsmål om bare at overleve varmen. Luckily, he doesn't know what he's in for yet, but in about 2 hours, everything will change. His perspective will change. Whatever you do, don't start thinking about that 135 miles of scorching highway in front of you. We're going to do a countdown. 3, 2, 1. 84 af verdens mest udholdende triatleter, bjergbestigere og ikke mindst løbere er sendt afsted ud på det mest udmagende ultraløb, man kan forestille sig. Løberne skal nå i mål på under 60 timer. Der er ingen pengepræmier, men hvis en deltager gennemfører de 217 km på under 48 timer, så får løberen et bæltespænde. The Kiels Badwater Ultramarathon is the world's toughest foot race, and to receive the belt buckle that one receives for doing this race in under 48 hours, it's sort of the holy grail of ultra running. And so people come from all over the world to try to receive that belt buckle. It's sort of the capstone achievement of their running career. They've probably run for 10 or 20 or 30 years all over the world, and eventually they're going to come to Badwater. Kent Møller er en af de unge i løbet. Han er kun 33 år, men har løbet maraton 75 gange. Udfordrer sig selv mest muligt hele tiden. Sætter nogle mål og nå dem. Nu er jeg kommet dertil, hvor der skal noget ekstremt til. Ja, det er fint. Og så skal jeg have, kom ind i selvtabletter, ikke det andet der. Ikke de store, nej, små. Ja, små. Ja. Han har været med i 37 ultraløb, men betingelserne og udfordringer i dette løb overgår alt, hvad han før har prøvet. Hjemme i Aarhus forstaden Tilst 2 dage før afrejse. Kent Møller er i gang med de sidste forberedelser. Jeg har forsøgt at vende mig til varmen, så godt man kan i Danmark, med at være i sauna og løbe med rigtig meget tøj på. Og en anden træningsmetode, Kent Møller benytter sig af, er at løbe med den varme, tørre luft fra familiens tørretumbler. Der er ingen tvivl om, jeg kommer til at tænke, måske allerede efter 70 km, jeg tænke, hvorfor gør du det her? Men og det her det er for sindssygt, du kan gennemføre aldrig. Og sige, når der kommer nogle kriser, men dem skal jeg bare kæmpe mig igennem. Op på hovedet! Det er sgu varmt nu. Ja, det er. Efter 6 timer har Kent Møller overstået mere end en maraton. Nu mangler han kun 4 af slagsen. Lige op på vægten. Nu har jeg ligesom saunaen nu. Hvordan har tæerne det? Fordi vi har blisterkær herovre. Op på vægten også, den her. Kent Møller har 3 medhjælpere med sig under hele løbet. Per Hjort er med fra løbeklubben i Aarhus. Dansk-amerikaneren Dennis Kors ville selv have været med i løbet, men løbsledelsen mente ikke, at han havde nok erfaring med ultraløb. Det er 12 minutter til hver mile. 30 miles i 6 timer. Derfor har Dennis frivilligt meldt sig til at hjælpe Kent for på den måde at samle vigtige erfaringer og muligvis komme med i næste års Badwater-løb. Den sidste medhjælper på holdet er Kent Møllers kone, Maj-Britt. Jeg glæder mig da til at være med som en del af det, og være med til at hjælpe ham igennem. Så han kommer helt og sikkert igennem løbet. Team Møller er nu kommet frem til Stovepipe Wells. Den erfarne Badwater-løber Charlie Engle havde dette at sige om stedet, inden løbet gik i gang for over 9 timer siden. I think getting to mile number 42 at Stovepipe before you have any idea, what kind of race you're going to have. So when we see him there, that's when you'll know how well he's going to do. Det går. Det er hårdt. Det er sindssygt hårdt. Og jeg er træt. Det er ikke særlig godt ham der.
Stovepipe Wells er et af de ganske få checkpoints på ruten. Her kan holdet få tanket benzin, få frisk vand og is og få noget at spise. Da holdet ankommer til stedet, er det meningen, at det kun skal være et kvarters pitstop, men der går 2 timer før Kent Møller igen kan sætte i gang. Er det ikke godt at få noget at spise? Nej. Han løb lidt for hurtigt i begyndelsen, så han var nødt til at slappe af lidt. Og det er også godt, fordi vi brugte måske 1,5 time eller 2 timer her. Så fik han lidt at spise, lidt at drikke, og så fik hans væbler kigget på fra eksperten dagen. Altså nu er han lidt mere klar til at gå, fordi vi har en stor bakke af bjerge, vi skal op nu. Så det er en god ting, at vi var lidt længere her. Skal vi begynde at gå, eller hvad? Ja, det må du gerne. Tag kolerne med. Ja, også lidt plads med. Det er ham. Ved du, hvad dato det er? Ja. Okay. Der er ikke noget der. Den madras, er den ikke derovre ved på isboks? Ja. Kent Møller insisterer på at få et kvarters søvn, før han kan løbe videre. Jeg synes bare, at måske han skulle blive ved med at løbe, men han var så træt, så ja, han trænger til at sove lidt, fordi han begyndte at falde i søvn, mens han løbte. Og det er helt unaturligt for Kent, at han skal ind og sove nu. Ja, også det er, men det. Energi i kroppen. Vi forsøger simpelthen at tvinge noget i ham hver gang. Han vil ikke have noget. Nej. Holdet er blevet enige om hjemmefra, at hvis Kent taber sig 2 kilo under løbet, så skal han have mad med det samme. Smertegrænsen på badevægten ligger på 156 amerikanske pund. Har du lidt bedre i hovedet nu? Jeg kan kun vælge med her lige nu. Hvor er mig? 54. Ja, Ved du hvad? Det er ikke godt. Nej, men jeg kan ikke spise noget. Jeg kan stoppe. Det skal du. Jeg skal ikke. Ved du hvad? Der er ikke noget at gøre. Jeg kan stoppe. Du kommer ikke herfra, for at spise noget. Jeg kan stoppe. Du kommer ikke herfra. Jeg får noget som helst nu. Du kan ikke klare det. Nej, jeg får lige om lidt, fordi jeg kan stoppe lige nu. Du skal have noget mad. Ja, jeg kan stoppe lige nu. Jeg kan godt lide den der mentale aspekt i det. Det er den første store topgab på sejr. Så om man kan holde sig vågen. Jeg får nogle nedture undervejs, hvor man er totalt drænet for energi, både i hovedet, men også ben. Jeg begynder bare at komme afsted. Ja. Den del af sporten, jeg kan lide ved det. I løbet af de næste 13 timer forser Kent Møller kun 43 kilometer, altså lige over en maraton, og det er ikke hurtigt nok, hvis han skal nå bæltespænde tidsgrænsen på 48 timer. Nu er vi her. Father Crowley's Turnout. Kent Møller har stadig 88,7 km til mål. Årets vinder løb over målstregen for 5 timer siden. Jamen altså, jeg har næsten haft en 12 timers krise, så for bare at ikke kunne løbe. Men nu synes jeg, det går rigtig godt. Efter 155 km og diverse kriser er målet stadig ufravigeligt. Det er 48 timer. Så får man det rigtige bæltespænd. Men hvis han skal nå det, så må nattens nedtur ikke gentage sig. Ja, her. Kent Møller ved, at han skal presse sig selv. Deadlinen er om mindre end 7 timer, men han insisterer på 15 minutters hvil, inden han kan fortsætte.
Kent Møller får ikke flere problemer i løbet af natten, og han er nu nået frem til det sidste checkpoint i løbet. We can go now, can we? Yeah, go. I'm done. Probably 4 hours, 4.5. Good job. Stay with it. Stay steady. Men Kent Møller har ikke råd til at bruge 4,5 time. I hvert fald ikke, hvis han skal gennemføre inden for de 48 timer. Efter 197 kilometers løb står Kent Møller over for en sidste stigning, inden han har gennemført Badwater Ultramarathon. En stigning, der er 19 kilometer lang, op ad USA's næsthøjeste bjerg, Mount Whitney. Stigningen på Mount Whitney er i cykelsprog uden for kategori, og den er 5 km længere end stigningen på Alpe d'Huez. Men Kent Møllers store force er at løbe opad, og han kommer lige så hurtigt op ad bjerget som de bedste i løbet. Jeg kan ikke beskrive mine følelser. Jeg står her som har gennemført verdens hårdeste løb. Det er fuldstændig uvirkeligt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er så sindssygt hårdt. Men alligevel så lykkedes det mig at komme igen og komme igen. Og sige, skal jeg fandme. All right, Kent, congratulations. You are an official finisher of the 2007 Kiels Badwater Ultramarathon. Tak. Jeg har aldrig gjort det. We have a car coming. Okay.